Hallo Minecraft fans derude, det er GLENN. Det står simpelthen for Glenn. Ja, men jeg vil prøve muligvis den her nye simulator. Ja, jeg sætter den der, den giver jeg. Ja, så åbner vi den, vi kalder bare ny blog. Ja, jeg ved ikke lige hvordan det kommer til at gå, men lad os se. Godt være der kommer flere afsnit af den her. Ja, lad os bare se. Hvis den kan, ja, så. Og vi snakker simpelthen i det her bio, det er jo det perfekte bio, det er jo her jeg gerne vil bo. Lad os lige kigge os lidt omkring. Der kan vi kan se noget snebio, som ligner det noget ørken. Lad os prøve noget derhen af. Jeg spiller på Peaceful, for jeg har skrevet for monster. Men jeg må godt fingre, jeg er lige der. Jeg spiller bare ikke monster, jeg er ræk for monster. Hvad er det bare ikke til? Ej, prøv lige at se hvor stort det er. Hvor det store, hvor den er. Jeg spændte den. Ja, og prøv til at tage det her nye bar der. Simpelthen, den gang jeg prøvede, der var jeg allerede begyndt, og jeg tænkte, ej, det skal jeg sgu da ikke. Jeg skal sgu se lige fra starten. Godt være, at der kommer flere pærer om den her. Jeg skal lave rigtig mange på. Jeg tænker at opbygge et kæmpe vikingehus. Det er ikke være flot, tænker I måske, altså, men jeg tænker, at det kunne være noget brugt. Derfor skal jeg bruge det her dejlige træ. Det skal være et vikingeterritorium. Ja, ja. Det svinger mit. Sving, og grunden til at bygge mig op med træ, det er, at jeg ikke overgår at bygge mig op med andre. Ja, jeg svinger min skib. Lalalala. Hvorfor det? Stop med hvad? Ja, jeg spiller så lige nogle Minecraft her i går igen. Ja. Jeg sidder lige og spiller Minecraft, og jeg filmer. Ja, det er sådan en lille display, ja. Så, nu har jeg bygget mig en økse, så skal der hugges træ. Jeg ved sgu ikke, om kommentarerne jeg larmer en del, men det får I ikke høre. Står lige bag mig. Mine, jeg hugger træ. Det der træ. Vi hugger op. Ja, det bliver meget bedre optaget derhjemme. Jeg tror. La. Jeg skal bruge rigtig meget træ, og jeg skal have nogle af dem igen. Og jeg ved ikke, det bliver måske en lang let's play der. Jeg skal lave nogle online baner også, hvor vi ser på de online. Det er bare lige noget single player, hvis du laver. Stor fan af Gex. Ja, derfor jeg har taget ideen. Jeg har ikke taget den, ikke som om jeg har taget hans liv, men det er ikke. Det kan jeg ikke finde på. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal bare masser af træ. Grunden til det langere, det er i skolen, simpelthen. Så er live skole. Hugger, så man skal bruge meget træ. Det bliver et rigtig flot hus. Okay, overlæg. Undskyld, det lægger lidt. Næste år, nye computer. Det er utroligt. Det kan faktisk også være, at vi laver noget andet, jeg ved ikke. Det kommer an på, hvordan. Jeg kan også lave et skib eller noget, der er herhenne. Skal vi ikke? Jeg tror bare, vi kan bygge et skib. Ja. Sådan der. Så laver vi... Ja.
Sådan der. Den er 1, 2, 3, 4, 5, 6 høj. Okay. Så skal vi optimere 3. Jeg skal også have en økse, så vi lige kan få en pickaxe måske også. Det kan også blive fint. Godt blive fint. Nu er der mere støj. Kan I høre? Vi skal lukke det 3. Whoopsie. Sådan, så er det en helt nemlig 3. Så lidt. Skal vi høre lidt gas. Lidt gas. Så laver vi en lille mine der. Og grunden til at bruge det gas, der var jeg ikke helt derude. Altid. Jeg må ikke blive sur på det her nye begyndelse, jeg ikke fylde på. Jeg bruger et meget specielt program, som jeg ikke rigtig har tænkt på. Jeg tror bare, jeg bruger noget mere selv. Så skal jeg måske også lægge en video ud af, hvordan man får det sådan. Så I også kan filme ligesom mig. Jeg ved godt ud, at jeg var lang tid, hvor jeg ikke har filmet. Så tænkte jeg, så skal vi... Nu spørger jeg ham simpelthen, og det er min fætter. Jeg har spurgt om, hvordan man laver det, og han har programmet haft det. Jeg har haft noget der med om det. Og jeg vil simpelthen tænke, at det skulle jeg have nu. Så spurgte jeg ham bare, og så fik jeg det fantastiske oplevelse det her. Et masse træ. Og sten. Skal vi ikke lave en bog? En dejlig stor bog. Vi skal have nogle blik. En kylling skal vi nok. Vi skal nok køre. Godt være, det tager rigtig lang tid at køre. Jeg sikkert ikke lige nu køre ud i et vinterbiome. Sådan der skal ikke sige, det var det. Vi skal have en sandstone. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg ved, jeg kan lave noget, der er rigtig sjovt ud af. Men, og jeg... Ej, nu kommer min stemme jo helt ud af sin form igen. Det går nu. Og det kom sand. No, my big axe. Så skal vi sgu lige op. En mestring. Eller saplings. Okay, alright. Nu skal vi have plantet nogle nye herinde. Der. Det er jo bedre. Ja, det er hvor min stemme den er. Okay. Det var bedre. Nu er lige min stemme, og vi har kunnet kigge overgangen igen. Det går ikke godt. Ja, så har vi lavet stumpe. Er det ikke noget med, man kan... Jo, man kan lave flere af dem. Så kan vi lave en til. Er der ikke et andet? Hvad er det, så man laver dybt i sten? Jeg kan ikke huske. Er det så et eller andet, man kan smadre den en gang, og så bliver det til? Det finder vi ud af en anden dag. Ja, okay. Vi skal bygge så lidt op med det der igen. Og vi skal bruge det. Så har vi 4 mellem. 1, 2, 3, 4. Ej, det er en nyere ting. Man kan vende 3 anderledes. Den har jeg lige glemt. Det var en eneste, jeg skal bruge 7 op ad 7. Ja, masse tal jeg i skole. Det har jeg nok sagt et par gange, men ja, det skal lige åbne til sidst. For lige se, om vi ser det. Jeg ved ikke, hvor mange der ser med, men det er faktisk ufattelig god bane. Godt startet. Nu skal jeg lave en helt ny bane, indtil jeg kommer i det her sted og lede. Sådan der. Jeg glemte at slå den der. Ej, jeg skulle have slået en staffkiste. Bonuskiste hedder den. Jeg skulle faktisk måske lige have slået til. Ja, der. Nu er vi her. Så ja, nu er vi her.
rigtig flot. Nu skal vi ud over i huset. Og jeg kan ikke gøre noget, som bliver morgen, desværre. Så kan jeg også lige teste det der med de her sten, hvordan det er, man laver med egyptiske. Er det så et eller andet, man kan smadre den og så? Nej. Så kan man lave en kiste. Og undskyld, jeg spiller pistol, det er bare, jeg er tøs, simpelthen. Der er mange monster. Jeg hader dem. Men online så er jeg mega ligeglad, så tager jeg dem sammen. Så bliver man mand om natten. Men jeg lavede en pickaxe, jeg skulle lave en økse. Det var forkert. Jeg skal også lige lave noget. Ja, hvor er det? Ovn. Okay. Ja, så skal vi lave en pickaxe. Nå, lidt. Nu kan jeg godt vende den lidt forkert. Jeg må ikke være sur på det, fordi jeg vender den forkert. Next. Der er nok ingen forskel. Overlæg. Ja, det lægger lidt tungt. Nye computer. Næste år, det har vi stadig sagt. Jeg er bare ikke lige så god til at huske tingene. Det er rigtig godt. Så vi spille noget mere træ. Jeg svinger min økse. Jeg svinger min økse. Vi skal lige hurtigt have brændt et stykke kul. Brænder 2. Hvor går man op? Nå, det er der. Det skal der, jeg skal op. Se, hvor flot det er blevet, det der. Au. Det er jeg lige tog den ud. 3. Ja, det skal vi sige, at det bliver lidt bling lille her lidt. Ja, nu slutter jeg, at jeg satte noget lys. Hey. Lad os sige, er det Birdie? For hvilken tur?